Hvad sprinter I rundt? Så mig og Magnus kunne bare gå igennem uden problemer. Nej, vi står bare i sådan nogle striber hele vejen igennem her. Det var ikke mig og Magnus, vi kiggede bare hele vejen uden at... Så var helt rygget nede ved teltene. Frank har været hernede og sprinter herfra. Jeg sprintede mange steder, uden at der skete det store. Jamen, det var overhovedet ikke et problem for mig og Magnus at blive rundt. Det var 163, ikke? Ja. Hvis du altså lige finder en pengekæde, Thomas, vil jeg gerne have den. Finder en hammer der, eller? Ja, med til mig. Kom, vi sniger os dernede. Jeg kan jeg lige havde været blevet sniget. Ja, jeg sætter crawl og autorun på, imens jeg ruller joint. Det var en vildt god idé. Vi autocrawler helt vejen ned. Autocrawl? Hvordan autorunner man? Men prøver en eller anden flad ting ned i sit tastatur til at holde dobbelt endnu. Ja, så er det også det, jeg kan tage. Det var en god. Jeg skal det med, drenge, der er noget til. Også. Du har ikke noget mini? Nej, ikke du. Jeg sprinter også bare. Det dør ikke her, så. Jeg kom væk fra min akro på 3 sekunder. Jeg hoppede op, og den bare tænkte lige til mig. Og så kunne det er healing. Jeg har healing her. Er det dig, der kommer her? Ja. Keep it coming. Ej, der kommer zombier nu. Ja, jeg spørger dem, Ja, det gør jeg sgu også. I ender bare med at trække dem hele vejen hen til os, ikke også? Hvis I ikke klarer på at tage dem også? Nej. Nej, vi kravler. Ja, får I lige nærmere nu. Ja, vi kan i hvert fald se, ja. Ja, men jeg kan også se tilbage. Keep it coming. Men vi kravler. Iskoldt. Åh, hvor går mange med, du? Ej, de følger stadig med. Det vil vi stoppe op hele tiden, de stadig følger med. Nu er der camper. Der er camper på taget af Rocket Fort igen. Kan grineren. Du skal næsten lige logge ind på den, jeg har på taget eller noget. Ja. Så dør vi nok. Hvordan kan du se de tre andre på kortet? Åh, det har jeg kørt lang tid. Vi kan altid se en anden fik tid. Det er bare fordi vi har kravlet, du ikke har lagt mærke til det, Thomas. Ja, jeg tror også. Ej, jeg kunne altså godt bruge noget mad. Nå, jeg har noget instant old memer. Nice. Jeg siger godt, han var lidt bagud. Stopper vi med at kravle, eller hvad siger du, Hans? Nej, jeg siger bare, vi er sultne. Nå ja, det er fordi, vi er kravlet så langt. Jeg stopper ikke med at kravle. Ej, der er heller ikke noget, der stopper mig, det er helt sandt. Nu kan jeg se 4. Åh, ja, fuck nu, jeg kan se 5 nu. Hvad? Nå, 10. Ja. Jeg kan bare se blå pile over os. Og I kan se 20 komme på den anden side, eller hvad? Ja. Vinderen. Jeg kan se 5 nu. Jeg kan ikke se 20 endnu, så følger man. Jeg kan se 4. Jeg kan se 4 til højre. Jeg har fundet 20 nu. Wow, bonus. Så har du vundet, hvis du har fundet tyrker. Ja. Jeg prøver ikke at spille det her spil. Nu skal vi finde nyt. Jeg har vundet WarZ. Hvorfor et spil skal vi spille nu? Daisy. Nej. Zombierne løber som gorilla, det kan jeg ikke også. Det er mit problem med dem, det eneste problem er sådan rigtig hard. Det er den eneste grund til, at jeg ikke gider at spille det. Biler og sådan noget lyder mega svedet jo, men ja. Jeg gider ikke gorilla-zombier. Og heldigvis. Så er du begyndt at løbe, Magnus. Det dummeste argument i verden, jeg vil gerne have en realistisk zombie. Magnus. Ja. Jeg løber aldrig, jeg bevæger mig bare, eller ikke bare. Nå, du holder op. Ej, du skal sige det, du holder op med at kravle. Nej, stop, det var fordi, jeg ville indhente dig. Jeg kravler igen. Hvem fuck er så hernede? Hvem er hernede? Ja, nu har vi to. Jeg ved ikke, Sigurd og Thomas og Mikkel kommer ret meget bag os, fordi at to af dem er på den ene side, og den ene er på den anden side. Okay, jeg er ikke sikker, men er det tre players, der står på broen? Eller er det bare zombier? Det er ingen, der er med i hånden. Og det er Chico, der. Nej, okay. Jeg kan ikke se. Nej, Chico. Det kan meget vel være players i hvert fald. Nej, det er sådan nogle skilte eller sådan noget. Vi skal ned her. Jeg skal se, at den kigger på mig. Hvad? Det får du ingen skade af, det der? Nej, jeg mistede ikke, når det. Hvordan? Bare glæde ned ad væggen. Boxer, foxer, altså. Hej, Magnus. Nej, det er jo, der er spot. Og det der tror jeg skade af, selvfølgelig. Jeg kan ikke komme ned, jo. Jo, jeg gjorde det.
Bare længere over. Længere herover. Længere herover. Ja, jeg tror ikke, hvordan du løber det. Au, for staten. Hvor er livmusen? Over 50%. No. Har I meds? Oh, nice. Det gik hurtigt. Har du meds? Ja. Kan du undre? Hvor meget liv har du? Jeg har også kun 50% liv. 50% liv har jeg. Nice. Okay, jeg mistede liv før det blev stejlt, eller hvad? Ja, jeg mistede liv i hvert fald af ikke at falde. Mangler du mere liv, Tico? Hej, dreng. Prøv at se længere herover. Tico, mangler du mere liv? Det var sygt, det var den der ved at kravle ned. Der. Må jeg skyde efter? Hvem løb du med den medkit i hånden? Ja, lige der skal jeg hoppe ned. Det er der, jeg glæder ned. Det var her, jeg glæder ned. I hakket herover. Åh, ja, okay. Se, de gjorde det rigtigt, Magnus. Jeg mistede ikke noget der, bare jeg jeg mistede heller ikke noget hele vejen deroppe. Det ville være med at løbe 5 mand i en klub. Lidt, du var også sådan... Magnus satte bare ned, det så griner ned. Hvem mangler mad? Ja, her. Jeg smider noget mad her. Hvem er han? Jeg har også en anaconda. Jeg mangler et hånd. Er der nogen, der har minikroger klippet ekstra? Ja. Nej, der er en postbær og en pistol. Tog du maden, Chico? Ja. Tak. Må jeg få din plukker 22? Ja. Okay. Er der en, der har mere mad? Fordi jeg har... Jeg er godt nok kommet lidt langt væk, fordi jeg ikke lige kunne finde sted, jeg snakkede om. Hvad havde du mad, Chico? Så tager jeg det. Jeg prøver lige... Just en scene. Det er der deroppe fremme, eller hvor? Oh, can of ham, OP. Det er en luksusæde. Altså, der var sådan en helt gang skænke der. Som er, hvem var der skulle have kikkert? Var det Magnus? Hvad er nogen, der ellers skulle have mad? Har du kikkert, Magnus? Nej, jeg stopper op herovre. Ja, jeg har taget den med sig. Kun en granola bar nu tilbage. Folk er ikke sulte mere. Jeg tror, det er mig og griner. Er den tilbage? Også chips, så? Nej. Og du er helt der med, Magnus. Ja, det er lige totalt. Totalt fesen. Vi starter med supermarked. Magnus. Er det ikke op ved brandbilerne deroppe? Ja. Jeg har aldrig været i campet. Ja, der er kigget, Magnus. Tak. Supermarkedet er alligevel også nøjeren. Vi skulle næsten bare gå fra højhuset, synes jeg. Det er lige så nøjeren, jo. Ja, men der er lidt mere styr på det. Nogen overlever nogen, altså. Jeg bliver skudt på allerede. Jeg er død. Jeg er død. Hvorfra? Jeg aner ikke, hvorfra. Wow, I bliver skudt. Hvorfra? Fuck! Op fra huset? Det er meget foran os. Fra huset? Det er inden fra huset, du bliver skudt. Au, for satan! Jeg har ikke noget liv! Fra sniperbygningen, kunne det så? Ja, er der nogen, der har healing? Tak. Der ligger en hel masse over ved midt i. Jeg er død også! Fuck, en syg rævel, jeg har! Der ligger så meget loot. Alles rucksack, military rucksack. Mossberg, alt muligt. Grineren. Derfor kan jeg ikke lige at gå ud af Rocky Ford. Nej. Det bliver de næste 3 dage, jo. Hvad kæft, man. Det var godt skudt, at jeg griner til stemmebandshold kommende. Så Magnus, kravler du over og tager military rucksack? Jeg vil gå efter det. I to, grineren. Hvad er det, kan du tage alle de andre ting der? Nej, jeg kan ikke have det hele, men...